Mit job som AV-tekniker består i at sørge for, at gæsten føler sig tryg 100% hele vejen igennem. Og sørge for, at deres ting, deres computer, deres præsentation virker. Så når de starter dagens program, at de har en god mavefornemmelse. Og hvis de har brug for min hjælp, så kan jeg være der lynhurtigt og løse problemet. Det gør jo bare, at gæsten føler sig tryg og ikke behøver sig at være nervøs og koncentrere sig om det, de egentlig er kommet for.